livskokon. En anden, en sandere, en kløde stil, der nipper mørkt i regntung grøde. Ordvæggen sprænges, alarmen fra kosmos smuldrer i lynspind over jorden. En overkommelig kærlighed, en nedbrudt sten, en længere ude, en lyd af jeg. I træernes kalkskridt, gennem de magtesløse grænser til stenluften. En vinge, en anden, som slår en anden op og bort. En uforklarlig rækkefølge. Tidshandlingen summer forbi, og kredsløbet slumrer i sin ledning. En kokon af liv.